Når fintællingen skal i gang, ankommer stemmesedlerne samlet i kasser fra hver enkelt valgsted, fordelt i partier. Sedlerne er samlet i bunter af 100 og skal nu fintælles og deles op i tre eller flere bunker. En for parti, en for spidskandidat eller kandidater, og endelig en for de øvrige kandidater. Når parti og spidskandidater er talt færdige, tælles de øvrige personlige stemmer. Når bunkerne er fordelt, skal man på en seddel skrive, hvor mange stemmesedler den enkelte bunke indeholder. Det gør det lettere at få et samlet overblik. God fornøjelse med fintællingen.